Der var inden for 17, der var nomineret til månedens Lyngby-mål. Det var en speciel udgave den her måned, jo, fordi det kun var ungdomsmål. Og to flotte frispark, og det var også de to frispark, der ligesom var kamp om, hvem der blev månedens mål. Men det endte med at være Tobias, der endte med at vinde i sidste ende, så kom herop. Værsgo. Tak. Altså, den ramte du meget godt lige i røven, som man siger. Ja. Er det noget, du træner normalt? Ja, når der er tid og plads på banen, så gør man det. Ja. Lidt her og der. Jonathan har sagt, at han måske har hjulpet dig med det frispark der. Er det rigtigt, eller prøver han bare at tage lidt credit? Jeg tror bare, han prøver at tage credit for det. Okay. Han prøver ikke at hjælpe mig med direkte frispark, kun hjørne og sådan noget. Så det er ikke okay. Desværre. Er det normalt dig, der sparker frispark på holdet? Ja, det er det. Okay. Ja. Og det vil du også fortsætte med? Ja, hvis I sidder sådan, så tror jeg, at jeg fortsætter. Okay. Så vi kan godt komme til at se en mål eller to mere for dig? Forhåbentlig, det håber jeg. Har du nogen, du vil sige specielt tak til? Til Asger for at kæmpe så hårdt så frem til at få frisparket. Det er jeg glad for. Tak skal du have. Tillykke med det. Tak for.